Hvad laver julemanden dog? Det er meget stort, fordi jeg har så mange tusind gaver til alle børnene, så lige et øjeblik, jeg må lige kigge, jeg tror, jeg lader ned i hjørnet. Ja, hej Nisse. Jeg ved, at du gav til Freja. Til Freja? Ja. Jo. Hold da lige. Jeg har den. Jeg må heller lige tjekke, fordi jeg har haft så mange gaver i dag. Glædelig jul. Det er jo nu. Freja og mormor. Det må være sådan. Jo, du Freja. Så er det der. Skal vi vente? Hvad siger julemanden? Hvor mange steder du skal hen endnu? Ja. Det var frygtelig, ja. Og der var snøstorm op over Grønland, så jeg vil næsten... Har du spist mad? Har du fået noget? Ikke så meget. Jamen, jeg ville have kommet tidligere, men der var snøstorm over Grønland, så vi var ruter. Og så snøstorm. Og så... Ej, kom lige her. Jeg tror, jeg har hjælp til dig. Jeg skal lige spørge Nissen. Hallo? Ej, hvor jeg synes, det er godt, at han træk. Ej, hvordan er den landet dernede? Din flyverdragt, Freja. Det var den der.